Så er der altså gode nyheder, og jeg glæder mig helt vildt til det her. Vi har fået Dr. Squeeze Squeezy Maker maskinen hjem igen, og som I nok ved, så har jeg her på kanalen leget med den her før, og det skal jeg altså til igen, for nu den endelig kommer på lager igen. Men jeg har snydt lidt og taget den ud af kassen og samlet den. Badum! Således ser den ud, og det er altså mega sjovt. I selve kassen med den her, der får man altså 8 af de her balloner. Man får lidt forskelligt, man kan putte i. Det er altså lidt kedeligt. Det har vi masser af inde på Bens webshop. Charms, alt muligt andet, du kan putte ind i, der er meget mere spændende. Nå, den her er vigtig, og de her er vigtige. Men jeg vil vise jer, hvordan jeg laver min egen squeeze ball på den her maskine.